sammen og vinker med den her video. Og dagens video skal tage at vinde Minecraft på min SingePSP. Og ja, jeg har startet lidt på mine kender her, kan man godt kende det. Jeg ved godt, det I synes ikke er særlig stort, men jeg skal have min kiste herned. Og så mange kister behøver jeg nok heller ikke. Så i dag skal vi gå et muren væk, pænt og gunpænt og loftet vent. Jeg har tænkt på, hvad det skulle være, der skulle pyntes, eller hvad der skulle være. Det her skal nok være væggen. Jeg ved ikke, om det skal være til godt. Og så skal det her være loftet. Og det her skal være gunt. Jeg håber på, at jeg nok. Så kommer nok en lille timelapse af det, som starter nu. Så kunne jeg jo den der starte nu. Jeg er færdig med min lille korte her. Nu må jeg bare være kinder. Nu må jeg være kids til kisterne. Og det skal vi. Jeg har gjort en masse dem der, så jeg kan se, hvad der er i de forskellige kister.
Jeg ved bare ikke lige, hvor mange jeg skal bruge, og det er meget nok. Og så push de 6, jeg har der. Det er 16 kister. Jeg tænkte på, at de bare skulle stå sådan her, og så en der derovre, og så et membran, som kan være noget pønt der måske. Måske en pottepande. Jeg ved ikke noget. Jeg tænker på jet. Alt for jet. Det var så samme med de her sten, der gjorde det også alt for jet. Tror den, det ikke var rigeligt. Åbenbart ikke. Nej, jeg kan ikke gøre en tør. Det må da være rimeligt. Jeg ved ikke, hvor mange keys jeg kommer til at bruge i alt, men... sådan her. Men skal der også være noget her? Eller det her er nok, man. Det må I se. Prøv lige med at kigge i de forkerte kister. Hvordan laver jeg nu de der? Skal jeg? Jeg kan gerne have sådan en blokken der, men jeg har ikke det, jeg skal bruge, så jeg prøver med dem her. Jeg kan lige stikke godt ud. Og ikke den vej. Okay, tak. Bare i sådan saps, eller ikke saps, men ja, over dem der. Træ og bødvæg. Hvor mange gange undskyld, at jeg kan høre min mors, det er måske irriterende at høre på, men ja. Den. Du har set de lille pænt her. Ah, hvor pænt. Ah, hvor er jeg god til at sætte den rigtigt. Når det er for mig, at det er lige her. Det kan jeg helt bedømme hinanden. Så jeg måske er meget bedre herinde. Bare hvis jeg kunne sætte de der boldpænterne, så... ja, det skal jeg jo sige. Der er jeg færdig. Og så skal jeg have nogle flere af dem der, men så meget lige har jeg heller ikke. Ja, så ved jeg ikke. Ja. Nu skal vi have jorden med dem her. Jeg håber på, at jeg har nok. Ja, der skal vi ned så nogle stakke skyer igen. Okay, det er også derfor, jeg har dem. Vi skal bruge mange pinde til det her. Så nu røger det her nok. Okay, jeg har 12 kister. Perfekt.
Så har jeg bare en masse pinto også. Det er super. Og så på en anden video, så ser jeg nok mine ting. Og så kan jeg vise jer dem, jeg har godt. Eller vise jer. Ja, hvordan jeg har godt. Jeg ved ikke, om jeg får brugt dem i kister. Og jeg skal også sætte... Oh my god. Jeg skal ikke trykke der, jeg skal trykke. Jeg kan ikke få de her knapper om der. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal stå henne. Ja, måske. Det er sikkert dem der, sådan lige ved en gang. Jo, så skal jeg sige det. Og det kan jeg gøre. Off cam. Så man kan det. Jeg skal også lige vise jer, hvordan jeg har gjort her. Off cam. I kan se, der er en masse af de her... Jeg ved ikke, man kan have på engelsk, men jorder. Som man kan åbne og jukke. Og den er nemlig til min lille mine. Og jeg har nemlig gravet lidt ned. Det er ikke på det nederste jag, men... Der er gravet ned til... Jeg ved ikke, hvilken jag det er. Jeg har ikke styr på. Jeg er ikke styr på fornjæta, men så ramte jeg ned på en grotte her, og så har jeg også udfugt den. Der fandt jeg noget jern og noget kun. Så var jeg ikke noget spil, det her var nok også for højt op. Jeg skal nok også have kravt jer nogle jængere ned på men den gjorde jeg, fordi jeg havde mange noget jern og noget kun. Så den gjorde jeg bare. For jeg gad ikke rundt og finde mine, fordi dem havde jeg jo dækket til med jord, så det gad jeg ikke. Så den gjorde jeg min egen. Det kunne også garanteret også se min kiste, og jeg havde mere jern kun. Så jeg gjorde diamantsvær, fordi der var mange monster nede, så tænkte jeg, at diamantsværste er beskyttet. Jeg kan ikke finde om min kiste. Jeg gæder mig til for de kister. Den her kiste med rækkenort. For det her har jeg jern, og så er nu kun. Og så, ja, nu bør jeg nødt igen. Den her video bør nok ikke kortere end de andre, fordi... Jeg ved ikke, hvad jeg skal vise jer for at hjælpe tiden lidt, så bare det her en kort afsnit. Altså, der er jo ikke noget andet nyt, end at jeg ender så ikke spinde ramat herinde med igen, som jeg har godt. Rene hest. Hvis jeg havde den ene til, så kunne jeg nævne min navngiver. Det havde jeg vist på et tidspunkt, men så døde jeg nok med det. Så har jeg det ikke mere. Jeg har ikke noget name tag. Jessica. Hov. Sådan to bade bare for at pynte med den her. Jeg ved ikke, hvor den skal stå. Så skal vi stænde den der sådan. Det her. Så kan man have en pottepind der. Og så, ja, det tror jeg vil godt. Så vil jeg lige to bade. Bare lige. Jeg vil bare gøre nogle af mine andre træ. Der skal nogle træ bare jern væk. Ved nu. Eller en dum kanon igen. Gå under dæber og dræber hende. Dem jeg bedre, fordi jeg gider ikke. Den er god. Ja. Ja, tak. Og ikke med dig. Hvad er mit, den er helt? Så kun bruge to. Indtil videre. Jeg ved godt, det er ikke den første, for at det skal bade med. Men jeg gider ikke til at finde et normalt bæk. Nej, og tre hedder det. Vist. Så. De her to træer. Der er også en ko. Hvorfor skal der være så mange dyr? Desværre. Nå, du ser ikke dybt i mig. Ko, kom tilbage. Kom tilbage. Undskyld, jeg dræber dig med. Jeg gider ikke at gøre bare til at få dem ned af min far. Ej, hvor kommer de dyr fra? Er I bare dernede? Kan vi se, hvad I er fri på en anden måde end at være? Det er mærkeligt. Burde jeg ikke skulle stippe jer i. Nå, pyt. Så ja, har jeg også noget ekstra brød, for jeg var ikke lige til at få brød. Ja, så er jeg ikke sket så meget mere herinde. Så har jeg 3 stykker her. Jeg ikke 3 stykker jæder. Det der er fint, jeg synes, at jeg bliver helt pænere med. Den anden type, men det er lidt mere pænere end den der. Ja. Måske kan jeg have nogle bindede. Jeg har ikke et bindede. Når man gjorde, man bindede dem ud.
Det var det, ven. Jeg skal gerne drikke. Var det ikke med ud? Jo, det var det vist. Nu gik jeg bare i det tøvende. Var det ikke med ud? Jeg tror, det var det. Vi tager to, fordi så kan vi have to venner dernede. Jo, der var det den måde. Det er godt, vi skal bare have nogle flere pinde. Det giver så store tyk. De bliver også store. Jeg skal måske en tak op. Se om jeg kan til det. Så er det vel fint. Så er den blevet fin. Så der ikke blokker på nogle kønne presser. Undskyld, jeg vil have en mand. Jeg gider ikke have dig at gå rundt her. Men ja, jeg vil sige tak for at se med højere på videoen, som jeg gerne ikke skulle lide den. Måske er den lidt kortere end de andre, men fordi at handlingen af videoen har været timelapse. Men jeg håber på, at I har nyt videoen, og I vil synes, at jeg ikke. Og den her serie slutter måske snart, det tror jeg, fordi jeg ikke har ret mange idéer. Men der kommer nok nogle par episoder til, men ja. Nu skal jeg jo den her grotte helt færdig, og jeg skal have sat min kister, eller yes, tingene i min kister dernede i. Så ja, jeg ved ikke, om der er flere ting, jeg kan bygge. Der var nogen på min, på nogle af de andre videoer, der forestod, at der var en, der forestod, at jeg kunne jo en stand, hvad de heste, der går rundt derovre, eller bare en sådan en. Ja, men jeg ved ikke helt, fordi så mange heste vil jeg nok heller ikke have. Jeg ved godt, der er masser af heste, der går rundt herovre, men ja, jeg er nok ikke just til at bygge en stand, bare for at have nogle heste. Men hvis jeg har nogle andre idéer til, hvad jeg kan bygge. Måske ikke noget med dyr at gøre, men bare sådan noget pynte. Noget sådan, bare til pynt, som måske kan stå her. Som, ja, jeg har ikke nogen det her selv. Bare sådan noget pynt, hvor man kunne stille rundt omkring, som en tår eller noget sten. Som jeg ikke kommer til at bruge det, men bare som til pynt, så det er ikke pynt. Der er meget tom lige her. Når jeg eller noget herover. Bare sådan ikke generelt noget stort, den er noget pyntagtigt. Som et tårer eller noget. En, ja, noget andet. Så hvis jeg har nogle idéer, så må jeg gerne skrive det ned i kommentaren. For i den her serie snart slutter sig. Og hvis I gerne vil have en jængere, så kunne I skrive nogle idéer til, hvad jeg kunne bygge. Fordi det, jeg ser virkelig, ja, den her serie kan jeg virkelig godt lide at jæve, fordi jeg går rundt og bygger, og jeg går rundt og sådan noget, at selv jeg har jævet min egen lille, og både tryk på E, og har jævet mig lille sådan, ja, sted, hvor jeg har en hest og mit hus, og farm og det hele.
Der var et super ikke grund at bygge bare både en fantasi og det hele. Men ja, mange tak for at se med. Håber på videoen, så mega en lang skulle i den. Og så håber på, at vi ses på næste Minecraft video på næste fredag. Det er jo hver fredag, kommer Minecraft op. Det har jeg besluttet, og det er hver fredag, fordi det er nemmest om fredagen. Og jo, Minecraft, fordi... Yes. Men vi ses. Jeg ønsker højt. Jeg håber på, at I vil fortsætte med at være at finde mig og støtte mig, fordi jeg ønsker, eller jeg er virkelig glad for, at I støtter mig så meget, fordi jeg har, det går virkelig stærkt med følger og likes og andet det, og jeg er virkelig taknemmelig. Så ja, men vi ses på fredag. Husk at sidde med en skud på jeres nakkepind. Husk at passe godt på hinanden, hånd afstand og på mundbind. Og så ses vi på fredag. Nej, ses vi på mandag. Som sagt, i de bedste ønsker højt. Jeg er så taknemmelig og glad for, at I er min følger, og I gerne vil se, hvad I er, fordi jeg bruger meget tid på mine videoer, og jeg ønsker dem og jæve dem til jer. Så ja, vi ses. Jeg er endelig godt. Hej hej. De bedste jeg nogensinde. Hej hej.